Og så har jeg en udsigtende fornøjelse endnu en gang at sige, hallo, velkommen til tis-smagning. Og ja, velkommen til dig. Tak skal du have. Vi havde lidt problemer sidste gang med tis-urinsmagningen. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker. Nej. Jeg ved nu, at urin og tis er det samme. Det er det samme. Det var jeg så ikke klar over på det tidspunkt, og den hørten skulle lige henover. Men nu har du det nu er jeg stilen. parat. Jeg er klar til en tis-urin rødsmagning. Godt, så synes jeg, vi skal kaste os ud i tissen, ud i urinen og tage det første glas tis. Værsgo. Ja, tak skal du have. Ja. Hvad er det for en tis? Hvor er vi henne af? Den er bitter. Ja. Ja, det er en bitter tis, ja. Det er rigtigt. En herretis. Det er fuldstændig Ja, rigtigt. okay. Det er herretis. Min første tanke. Ja, herreurin. Okay, ja. Kan vi nærme os en lille smule alderen? Ja. Hvor gammel er tissen? – 60-årig? Det er rigtigt. En 60-årig? Ja. Jeg vil sige god for den, for det er en 61-årig. Okay, ja. Lige det år ekstra. Ja. Og det er faktisk en lidt sjov historie. Det er en taxichauffør fra Valbys urin. Det kunne jeg godt forestille mig. Ja. Det er mit umiddelbare gæt. Ja. En taxichauffør. En dejlig tis. Det er et godt glas tis. Ja, det er en dejlig tis, ja. Jamen lad os gå videre til det næste glas med pis, der står her. Pis! Ja. Er det et pis? Det er da sagt hele tiden. Jamen jeg troede, det var tis eller urin. Det er da det samme. Tis, urin og pis er det samme. Er det det? Ja, det er da det samme. Hvorfor har ingen fortalt mig det? Hej, der så kan starte med at sige, at det er tis og urin. Jeg har jo drukket pis af en taxichauffør. Ja. Hvad så? Det sagde jeg til dig fra start. Jeg sagde til dig, at du drak urin. Hvorfor er der aldrig nogen, der fortæller mig noget? Jeg sagde det til dig. Det var tis. Ja. Det er jo pis. Ja, det er pis. Kig med igen i næste uge til tis-smagning for folk, der kun kender det grimme ord for urin.